Gramsespektrum præsenterer nu et eksklusivt interview med den mand, der har mest ondt i ryggen i hele verden. Hvor langt? Hvor sidder smerterne henne? Hvor gør det mest? Hvor gør det mest ondt henne? Hvor lang tid? Hvor lang tid har du haft ondt i ryggen? Hvor lang tid har du haft ondt i ryggen? Hvor er det, der gør ondt i præcis på ryggen? Hey. Hvor lang tid har du haft ondt i ryggen? Hey. Hvor er det, der gør mest ondt? Hvor er det, der gør mest ondt? Hvor er det, der gør mest ondt henne? Gramsespektrum.